I det her klip, der vil jeg gerne vise dig, hvordan du kan indspille en bas. Og vi har jo bassen inde på vores launchpad fra sidste klip. Og hvis man trykker på User 1, og den her nede er rød, så skulle man gerne have noget lyd igennem. Og når man nu skal optage noget, så er det rigtig smart at kende tempo. Og man kan tænde sin metronom ved her. Og så trykker man på play. Og så kan man trække op og ned i tempoet herover, eller man kan simpelthen skrive det tempo, man gerne vil have. Herover der kan man klikke, og så kan man for eksempel lytte til en sang og høre, hvor hurtigt den skal være. Jeg vil gerne have den af 120 lige nu. Når man så er klar, så er det vigtigt, at man kigger, at den er rød hernede. Fordi jeg gerne vil spille på launchpadden til mit bassklip. Og så trykker man på den her. Og nu lader jeg lige klippet køre lidt, så det er med vilje. Og så trykker på stop. Slår vi metronom fra. Så dobbeltklikker jeg på klippet. Og nu kommer vi ind i til klaveret, og nu bruger jeg mit musehjul til at køre opad. Og her kan jeg se, at hånden lige nu har sådan en loop på, så hvis jeg venstreklikker, trækker til side, så kan jeg gøre tonerne større eller mindre. Det samme kan jeg gøre oppe i toppen. Venstreklik, trække ned, så bliver det stort. Scroll frem, så bliver det mindre. Som I kan se her, der står der nogle tal. Så det er første takt, anden takt, tredje takt og fjerde takt. Så lige nu har jeg fire takter. Og femte og sjette, dem er jeg ikke interesseret i at have med. Derfor så tager jeg min mus, og så holder jeg den over enden heroppe ved trekanten, venstreklikker, trækker hen til takt 5, sådan at det passer. Nu vil jeg gerne spille det her. Og for at gøre det, så skal vi lige tilbage til den anden skærm, eller man kan bruge sin launchpad. Men nu vil vi gerne tilbage til skærmen. Det gør man ved at holde shift nede, og så trykker man på tab. Så jeg holder shift nede, trykker på tab, så kommer jeg tilbage til den anden skærm. Og her, der kan se, at der er en grøn trekant her, så den kan man trykke på for at starte klip. Man kan også trykke på mellemrum på tastaturet for at starte klippet. Og det jeg gerne vil have til at lægge mærke til nu, hvis man dobbeltklikker herop på loopen, tror jeg nok, er det ikke sådan, man plejer? Nå, sådan. Samtidig så kan man få den til at springe, sådan at den tilpasser sig. Men hvis I lægger mærke til, at der er nogle streger her, og de streger, det kalder man for et grid på engelsk. Og der kan se, at den her tone, vi har her, den rammer ikke gridet. Der har jeg været lidt upræcis. Det kan man få computeren til at lave for en. Så tryk på Edit, og så har jeg ind i det, der hedder Quantize Settings. Hvis man klikker på det, så står der Quantize 2, og så Current Grid, det betyder, at det nuværende er grid. Grid-størrelsen kan man ændre. Det viser jeg lige bagefter. Tryk på OK. Klik på den der, så den springer ind til sådan. Kunne se, den ændrede sig. Grid-størrelsen, den kan man ændre, og det gør man ved at holde Control nede. Det er den knap der. Og så tryk på 1 og 2. Så zoomer man ind og ud. Så her kan se, så bliver den tryk på 2 og 2. 1 og 1. Og det har også den fordel, at når man nu har lavet sin optagelse, så kan man trykke på blyanten, og så kan man faktisk gå ind, og man kan ændre, som man nu vil have det. Så det går for eksempel sådan ud. Eller vi kunne gå ind, nu fjerner jeg lige blyanten igen, så kan man gå ind frit og rykke rundt på ens toner, som man nu vil. Så det var ligesom den første måde at optage på, at optage direkte fra launchpadden. Den anden metode,
vi kan bruge, det er simpelthen at tegne vores bas. Og der vil jeg gerne have, at den ikke er grøn mere, så derfor tager jeg lige min mus, og så klikker jeg på den her. Der. Så afmarkerer jeg klippet. Så dobbeltklikker. Og så kommer jeg ind i et tomt felt, og så hvis man har tændt på hovedtelefonerne her, så kan man trykke på klaveret. Og så trykker jeg lige på, på blyanten. Og jeg tror lige, jeg zoomer lidt sådan, så vi bedre kan se det. Og vi prøver at se, hvad det er for noget. Nu når jeg vil gerne vil spille det her, så kan jeg bruge min launchpad. Eller jeg kan lige klikke ud, og så kan jeg trykke her. Nu er jeg godt i gang med at tegne. Jeg vil gerne have mere end en takt. Lige nu står der et her. Så derfor tager jeg simpelthen fat op i hjørnet heroppe på den øverste trekant og trækker ud, til jeg ligesom kan se, at nu kommer til tretallet. Og så dobbeltklikker jeg herop i tom, så springer den ud og passer. Så for eksempel. En anden smart ting, man kan gøre, når man tegner, det er, hvis man ligesom ved, nu har jeg de toner, jeg gerne vil bruge, så kan man trykke på den knap, der hedder Fold, og så trækker klaviaturet sig simpelthen sammen til de toner, man så bruger. Så det var en anden måde at lave en bas på. Jeg vil vise jer metode mere at lave en bas på, så jeg vil gerne have det felt ikke markeret, så jeg trykker på trekanten herovre. Jeg vil gerne bruge bassen, vi allerede har lavet, så højreklik og på navnet, tryk på duplicate, og så sletter vi simpelthen lige de to felter, og det kan man gøre ved at trykke på delete eller højreklik og så delete. Det vi gerne vil lave nu, det er, at vi vil tage vores bass, som vi har den, men så vil vi gerne putte midi effekt på. Så tryk på midi effekt, appreciator. Og appreciator, det betyder noget med at gentage. Og så tager vi den, der hedder back 16 dele og trækker over på kanal nummer 2. Og nu prøver jeg at trykke på launchpadden. Og jeg lavede en klassisk fejl, fordi lige nu der står launchpadden til kanal nummer 1. Så det er vigtigt, at man trykker arm session recording. Knappen den skal være rød. Og nu kan I høre, nu gentager Ableton min basstone. Og det gør den i 16. dels hastighed, og det synes jeg er lidt voldsomt, så jeg venstreklikker og skubber op til den står på 8. dele. Så nu bliver det lidt noget andet. Jeg tænder igen for min metronom, og jeg trykker på record herop. Nu kunne I høre, at der kom lidt mere gang i bassen, så jeg går ind og kigger og ser, hvordan det ser ud. Det ser sådan her ud. Lad os prøve. Nu trykker jeg lige på Session View. Så trykker jeg spil igen. Det er jeg godt tilfreds med. Jeg skal lige justere, at det er kun fire takter, jeg har optaget, så sådan, så passer det. Så det var den tredje måde at lave en bas på, og det synes jeg, det kan være enormt sjovt at lege med den her bak. Man kan også gå ind og ændre groovet, sådan at det bliver 16. dele, så bliver det helt anderledes. Thank you.
Det kan man lege meget med. Så det var tre forskellige måder at lave bas på. Den første, hvor man indspiller den uden effekt, og så en, hvor man tegner den, og så en, hvor man begynder at lægge midi-effekter på. God fornøjelse.